Jamen, jeg tror egentlig altid, at, at jeg bare som person har haft rigtig meget styr på, uanset om jeg har været den sygeste poptøs, der har gået i DRG-tøj og har haft langt lyst hår og været sådan total, altså fordi det har jeg, og nu er jeg en total opposite of that, men at jeg altid har haft en konkret idé om, hvordan jeg gerne vil have, at folk ser mig, og hvordan jeg ser mig selv. Og det synes jeg er tøj, og altså lige nu med mig i hvert fald, at sådan med hår og med mine tatoveringer og sådan noget, det er selvfølgelig nogle lidt mere permanente valg, jeg har taget med hensyn til det. Men at det er super vigtigt, at folk kan mærke, hvem man er, ud fra hvordan man lige umiddelbart ser ud. Altså førstehåndsindtryk er super, super vigtigt. Og jeg elsker farver. Og altså sådan, de vildeste, mærkelige ting kan jeg finde på at have på, altså sådan rent tøjmæssigt. Mere for, altså selvfølgelig, jeg elsker at få opmærksomhed, når folk er sådan, hvem er det, der går der? Altså, hvorfor har hun sådan en kæmpe stor lysrød pelsjakke på, eller hvad fanden det kunne være? Det synes jeg er så sjovt, altså at provokere folk og være sådan, okay, jeg er den, jeg er. Hvad så? Har I et problem? Så er det fint. Altså, men også med hensyn til sådan, mig som artist, og jeg ser også mig selv et eller andet sted som en kunstner. Altså fordi både med min Instagram og min Facebook og bare alt, jeg har på sociale medier, går jeg rigtig meget op i, at det skal være altså visuelt flot. Og også altså med de forskellige farveskemaer og sådan noget. På min Instagram især går jeg rigtig meget op i, at det skal være sådan, det skal være mig. Hver gang folk kommer ind på min Instagram-profil, så skal de være sådan, okay, det er Moody. Vi har totalt styr på. Hun har neonfarver ud over det hele, og alting er altså en eller anden form for symbiose af uperfekthed, hvis man kan sige det sådan. Altså det er det, jeg aimer efter. Og også med, altså nu har jeg godt nok kun selv lige lavet en lille musikvideo, som jeg bare selv har filmet sammen med nogle af mine venner. Men fremadrettet, der føler jeg helt klart også, at rent visuelt, der skal det være den her vaporwave-agtige feel, sådan 80's, 90's. Man kan ikke helt finde ud af at sådan 100% finde en bestemt sådan, genre på det, jeg laver. Også fordi jeg vil gerne lave noget unikt, men at det bare skal være noget, der falder i øjnene lige med det samme, hvor man tænker, wow, det her det er fucking vildt, og hvorfor er det så vildt, og hvor kommer hun fra, og sådan noget. Altså, det er virkelig, virkelig vigtigt for mig. For det meste, altså jeg er en sucker for YouTube og Tumblr. Men det er så basic white girl, som det overhovedet kan blive, men altså det er virkelig sådan, det er. Jeg elsker Tumblr, fordi det er så, altså der er så meget æstetik over det. Altså uanset hvilke blogs man følger, og hvad for nogle billeder, der kommer op, så er det bare, altså det meste af det er fucking fedt. Og fucking provokerende, og det er sådan, jeg ser mig selv. Så der finder jeg rigtig meget inspiration. Og også bare at søge på nogle forskellige musikvideoer og sådan noget på YouTube. Der er én musikvideo, som jeg bare sådan er obsessed with. Det er en, der hedder Paris, som har lavet en musikvideo til en af hendes sange, der hedder Nasty. Hvor det bare er en hel masse, altså det er hende og en hel masse dansere ude i, altså det ligner sådan, altså det er en skov-agtig, men sådan en kirkegård eller et eller andet. Og deres stil, altså det er sådan, de er alle sammen samme jordfarver-agtigt, og det passer bare perfekt med at være ude i en skov, og så danser de bare fucking sindssygt, men ikke på sådan en, ej, vi danser pænt og sådan noget, det er så grimt, på en god måde. Altså, de danser jo virkelig, virkelig godt, men det hele, det passer bare perfekt. Altså, musikken og videoen er bare fuldstændig visuelt perfekt. Altså, det passer så godt sammen, og det finder jeg totalt meget inspiration i, fordi det er sådan noget, jeg aimer efter at lave. Så det er så super ærgerligt, at hun fik den idé før mig. Men det er så, hvad det er, så må man finde på et eller andet nice. Men helt klart på YouTube og Tumblr, der finder jeg rigtig meget inspiration. Jeg tror ikke, min stil decideret har ændret sig med min musik. Jeg kan godt se, at der er helt klart, jo mere bold jeg bliver i forhold til min musik, jo mere bold bliver jeg også i forhold til, hvordan jeg har lyst til at udtrykke mig rent visuelt. På den måde har det måske ændret sig en lille smule, at jeg er blevet mere sådan, jeg har fået mere selvtillid på en eller anden måde. Altså, jo federe ting jeg føler, jeg laver, jo
jo federe synes jeg også selv, jeg bliver og sådan, har lyst til at prøve nogle forskellige ting af. Også fordi jeg virkelig godt kan lide at provokere folk. Ikke på sådan en, nu skal vi op og slås eller noget som helst, men sådan på en udtryksmæssig måde, hvis man kan sige det sådan. Og der tror jeg, at jeg har ændret mig en del fra før, hvor jeg har været lidt mere sådan tilbagelænet. Og nu er jeg meget up in your face, både med min stil og med mit udtryk og med min musik.